so nice der, so nice. Jeg tror, jeg laver op i fjernet. Det er der BS kommet ind. You gotta save your heart. Not true, will we ever meet again? You gotta save your heart. You gotta save your heart for me. Don't you forget about me. Thank you.
Fra Bjergsnes Efterskole, skal vi ikke lige give den ekstra hånd? Det var deres. De er lige ved at gøre noget vigtigt.